Han hedder Jens. Han er en dansk ingeniør og har boet i udlandet i 25 år. Han har en succesfuld karriere. Hele denne historie lyder fantastisk, men der er et problem. Du kender ham ikke. Du vidste ikke, hvad Jens kunne gøre for din forretningsmodel og for din virksomhed. Og indtil nu er din virksomhed ved at miste en stor chance for at have en professionel som Jens. Lad ikke de bedste muligheder passere. Vi kan hjælpe dig med at finde dem.